Vi hedder O, Hvid og Lille J, og er fra 2. HC, og vi skal løse en fjerdegradsligning. Først skal vi finde vores nulpunkter fra vores ligning, som er x i fjerde minus x i tredje plus 12x i anden. Vi starter med at trække x i anden uden for en parentes, fordi at x i anden indgår i alle lederne. Og man kan tjekke det ved at sige x i anden gange x i anden, det giver x i fjerde. Og her ser vi så vores resultat fra før. Som så var, at x i anden gange x i anden og så videre, det gør 0. Og så kan man se, at vi hermed har fundet vores første nulpunkt, som er 0. Først der havde vi en fjerdegrads polynomie, og så fik vi forkortet ned til en andengrads polynomie. Og for at kunne regne de sidste to nulpunkter ud, så skal vi så bruge diskriminantmetoden. Og diskriminantmetoden den regnes ud ved b i anden minus 4 gange a gange c. Og det har vi så sat ind. C minus 8 er b, og det giver så 16 b. Så skal vi regne de sidste to nulpunkter ud, og det gør man ved formen minus b plus rådstræk minus kvadratruden d divideret med 2 gange a. Og det første nulpunkt, det giver dermed 6, og det andet nulpunkt, det giver dermed 2. Vi kan derfor konkludere, at der er tre nulpunkter i vores ligning. 0, 2 og 6. Og vi har nu sat vores ligning ind i graf, hvor vi kan tjekke, at resultatet er rigtigt, og hvordan vi ser, at det første nulpunkt er 0 og 2 og 6. Så den går.